Thomas. Thomas Berg, velkommen til Hobro. Hvad er det, som har tiltalt dig ved projektet her i Bro? Jamen, jeg synes allerførst, at der er mange faktorer, der har gjort det. Jeg har været glad for min tid i Randers, men jeg synes også, at jeg godt kunne trænge til en ny udfordring, og den synes jeg blev lagt for dagen her. Så at blive cheftræner i en klub, der har ambitioner om at komme op i Superligaen, det synes jeg, det er i sig selv et tiltalende projekt. Og jeg kender klubben sådan nogenlunde, selvfølgelig kommer til at kende meget bedre. Men jeg glæder mig til at komme til at arbejde sammen med både dem på og uden for banen. Hvad er det for nogle kompetencer, du har som træner, som du kan komme ind og bidrage med? Jamen allerførst så er det jo vigtigt som træner at være sig selv, og det vil jeg også være. Altså, jeg kommer med mit humør til dagligdagen og min faglige tilgang til det, men det bliver et samarbejde med trænerstaben, med spillerne, så vi kan komme til at op og toppræstere. Og i første omgang, jamen, der har vi et projekt, der hedder Foråret, hvor vi gerne skal have så mange point som muligt, så vi kommer til at blande os i topstriden også gerne. Kan komme til at rykke op, så jeg er konkurrencemenneske, så derfor det her det har været meget tiltalende, at vi har et mål, som er sat og er tydeligt. Hvordan vil du præge tingene her i Hobro? Jamen som jeg har sagt, allerførst nu skal jeg lige sætte mig lidt ind i tingene og sige sådan fra dag et af, jamen jeg vil gøre det nøjagtigt på den måde. Jeg har mine idéer og tanker om både, hvordan man træner, hvordan man spiller kamp, og i det hele taget, hvordan vi skal omgås hinanden i omklædningsrummet og uden for banen. Så det bliver noget samarbejde, og der bliver plads til alle, men der er selvfølgelig også nogle rammer og noget disciplin, vi skal have, og det vil vi tage stille og roligt. Så vi skal nok komme godt i gang, og jeg er sikker på, at det nok skal blive et godt samarbejde. Er der så lagt op til nogle ændringer lige nu og her, for eksempel i forhold til spillestil og så videre? Jamen, uden jeg helt nøjagtigt 100% ved, hvordan de har snakket om tingene i omklædningsrummet, hvordan det skulle gøres, så har jeg min måde at spille på. Det bliver selvfølgelig noget, hvor det bliver noget positiv tilgang til fodbolden. Vi skal gerne op og kan producere nogle chancer og score nogle mål, men selvfølgelig skal man også have en base, der er defensiv. Men det bliver noget, med, når vi kommer i gang. Jeg ved, at første division det er en svær størrelse, hvor der er mange dygtige hold, så det kræver nogle ekstra ressourcer, men dem synes jeg også, det ser ud til, der tager til rådighed her i Hobro. Tak skal du have, Thomas.